Meglio Bambino! Linjedommerne er Jesper Dahl og Victor Skylle. På mållinjerne er Peter Kærsgaard og Jakob Helet, mens finalens fjerde dommer er Christian Blansen. Vi ønsker jer alle en rigtig god og fair finale. Rigtig god fornøjelse. Yeah.
udskiftning. Nu går man med Esa Halimi. Og ind kommer afsted på 21. Lasse D. Christensen. Silkeborg foretager også udskiftning.
Dansk Forskningsmøde og Divisionsforeningen takker for besøget her i parken til årets finale i Europa-delen. Og endnu en gang, stort tillykke til Brøndby med titlen som pokalmester 2018. Vi ønsker jer en god og sikker tur hjem.